med en lille cola. Og nu prøver jeg det med en anden, men jeg ved ikke rigtig, hvad den hedder. Skriv den ned i kommentaren. Og jeg tænker, at, at husk at like og subscribe den her video. Og lad os se, hvordan det går. Sprøjt helt op i min mund. Så ja, lad os do det. Ja, det gik helt cool og godt. Åh nej. Jeg er lige nødt til at rejse mig op. Ja, men det gik som det skulle. Nu er der kolaet meget til her, jeg tænker, at det gik kolaet perfektisk. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe den her video. Jeg vil ikke blive så glad, hvis I dislikede min video. Det ville ikke være så godt. Men jeg tænker, at vi slutter af nu, og hej hej.